Jeg havde en dejlig aften over i Bangkok. Vi var glade for hinanden, ja. Så altså, ægte kærlighed, det kan ikke købes, men det hjælper på det, det gør det. Hvad Sola, har du sommerfugl i maven her på vejen her i luften? Ja, meget. Jeg glæder mig sådan til at møde hende. Jeg tror, jeg er næsten nervøs, for hun ikke dukker op dernede. Det er ligesom juleaften, jo, altså. Jeg har også inde i skabet, har jeg lavet en hel række ting, så hun har sådan plads i sit eget tøj. Ja, jeg har også sagt til mor, nu bliver det ikke helt det samme længere, når der flytter en dame ind. Altså. Jeg har jo aldrig haft en dame i min seng, altså enten min mor, så det bliver lidt spændende. You can just take them. Take this first one. Yeah, okay. You're welcome. Hold on med film.